Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Tamaris. Her har vi fandt en super smart model, lavet i gul skind med præfereringer i hele vejen rundt. Super smart. Lige en spids snude her, skinddæksål indvendig, og en god fast hælkap, så den sidder ordentligt fast. Den er lige lidt til den store side, skal man lige være opmærksom på. Fin lille stilethæl, ikke særlig høj, nem at gå på. Og under forfoden er der glatte såler, så man kan danse i den, og den er blød og fleksibel. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig, eller kig forbi.